Jeg har været på AOM 3 gange, og hver gang er jeg kommet hjem med fornyet inspiration, og noget inspiration, som faktisk er langtidsholdbart, og som jeg stadigvæk trækker på, også selvom at det efterhånden er 6 år siden, jeg var afsted første gang. Det kræver en indsats at rejse med, eller tage til AOM for at få noget ud af det, og få et ordentligt udbytte, fordi AOM er lavet til akademikere, og vi som praktikere er velkomne. Og derfor så er det en kæmpe fordel at rejse med et netværk som NOKA, hvor man har nogle netværkskolleger til at vende dagens oplevelser sammen med, men også til at bygge et netværk, vi kan trække på uden for AOM og uden for NOKA-sammenhængene.